Hej alle sammen og velkommen til den her video. Og velkommen til endnu en episode af Sofias køkken. Ja, eller jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det hedder. Om det er Sofia Amalies eller Sofias køkken. I don't know. Men nu kalder vi det bare Sofias, ikke? I dag så skal jeg lave chokoladecookies. Og lad mig lige finde ingredienserne frem. Det her er ingredienserne. Der er lidt mange, jeg tror ikke man kan se det. Vi skal lave chokoladecookies i dag, og lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så først skulle vi have 250 gram sukker og 275 gram brun farin og nu skal jeg lige finde det. 275 gram blødt smør. Det skal vi så pisse sammen i en skål, indtil det er sådan en god masse, ikke? Altså indtil at det er blandet ordentligt. Ja, så det er sådan en salatagtigt. Så jeg har lige taget 250 gram sukker op i min skål. Og så skulle jeg så have 275 gram brun farin op. Ja, det gør jeg lige. Tada! Så fik jeg lige lavet noget brun farin i her, var. Det er lidt besværligt, fordi vi har ikke sådan et, hvor der står gram på. Det er sådan milliliter, og så står det andet sådan på engelsk. Altså sådan 2 cups og sådan noget. Så ja, og jeg har sådan også lige taget smør med i. Eller ikke alt smør, fordi at det skal være blødt smør, og den anden pakke smør, den har vi ikke åbnet, så den skal lige være lidt blødere. Men nu kan jeg lige have det her brun farin i. Så, og der var jo 275 gram brun farin. Og der skal også 275 gram smør i. Så ja, jeg kan lige skrabe skeen af her. Nu tror jeg egentlig, det er det. Nu tror jeg egentlig bare, at vi skal vente på, at det andet bliver blødt smør. Og så skal vi lige bare pisse det sammen. Så jeg tjekker lige opskriften for at være sikker. Ja, jeg var sikker. Eller nu er jeg sikker. Ja. Så nu skal vi bare lige vente på, at det her er blevet lidt blødere, så super. Så er det blevet blødt nok. Der gik faktisk ikke så lang tid, så det var okay. Nu skal vi bare lige have det ned. Og sådan en kæmpe klump smør her. Så. Så skal lige det her ud også. Ja, og så skal vi egentlig bare piske det indtil det er sådan ensartet, stod der i hvert fald i opskriften til. Yes. Okay, så ser dejen sådan her ud. Nå, man har pisket den færdig. Jeg vil lige fjerne lidt det her sådan. Så er det fjerne ud, ikke? Så nu skal vi så have 2 æg i. Og så pisk igen indtil den ser, ja, pisk måske et par sekunder. Det stod i hvert fald i opskriften, så pisk yderligere et par sekunder. Så banker vi lige hul. 3, 2, 1. Jeg håber ikke, der kommer nogle skaller i. Sådan der, det ser ikke ud til, at det gør. Og jeg er altid bange for, at der kommer skaller i. Det er sikkert fint nok. Ej, jeg tror ikke, der kommer skaller i. Godt. Så var der det der. Okay. Så var der 2 æg i. Jeg er ikke helt sikker, men ja, der er kommet 2 æg i, og nu skal jeg lige piske igen. Så. Okay, så bliver så lige til lidt mere end 2 sekunder, men det ser sådan her ud. Lidt mere sådan adskilt. Men ja, jeg tror også, det var fordi, jeg kun havde den på 1, så jeg er lidt bange for at tage den op på sådan den fulde kraft. Men ja, super. Next step. Bland hvedemel, bagepulver, natron, salt og vaniljesukker sammen i en skål for sig. Så det er bare alle de tørre ingredienser. Så der var i hvert fald natron. Ja, den står allerede åben. Jeg skulle lige se, hvor meget natron man skulle bruge. Jeg tror, det var 1 teske. Ja, 1 teske natron. I en skål hver for sig. Hver for sig, nej, det kan ikke være. Okay, så det er bare en ny skål. Okay, jeg må lige finde en lidt større skål. Ej, det smager faktisk ikke så godt. Changing plans. Jeg kommer lige til at
har chokolade i stedet for, fordi at der ikke er flere store skåle tilbage. Og opvaskeren den slutter om 7 minutter. Så jeg må lige vente på det, og så hakke chokolade imens. Okay. We have this and this. Jeg fandt lige noget mere sådan inde i vores stikskab, så ja. Nu er det bare lige åbne her, hvis jeg kan. Oh my god. Ja, det kan jeg ikke. Jeg bruger en saks. Nå. Okay, så er jeg simpelthen lige blevet færdig med at hakke chokolade her. Og det ser også ud til, at opvaskemaskinen er færdig, så nu tænker jeg bare, jeg vil blande det der vaniljesukker og natron og så videre sammen. Nå, jeg har lige gjort en ske bagepulver klar her. Kunne måske godt være lidt mere på, men det var 2 teskeer. Det var måske lidt dumt at starte med sådan bagepulver som det første, men ja, det var lige det første, jeg lige så her. Sådan der, og så var der 2, og jeg tager lige lidt mere, fordi den første ske var ikke så stor. Så sådan der. Det var det. Og nu tror jeg tager hvedemelen. Det var nok også det, jeg skulle starte med, ikke? Men ja. Okay, så jeg skulle 475 gram hvedemel i. Og det var godt nok meget, men nu gør vi det lige alligevel. Jeg skal lige se. 475 gram. Så må det nok være noget med 500 ml. Jeg skal lige prøve at se, hvad det svarer til på den her, fordi der er jo ikke gram på. Så. Okay, jeg fandt ud af, at det var 560 gram, det svarer til på den her. Så, eller nej, 560 ml må det så være. Så ja. Nu hælder jeg bare lige det her op. Og jeg spiller lidt. Whatever. Det don't mind. Ej, jeg kan nok ikke se det, men ja, nu hælder jeg det ud. 475 gram mel. Nu er den her også bare sådan helt stød. Okay. Så next, jeg tror det var 1 teske natron, ikke? 1 teske natron, ja. Og så 1 teske vaniljesukker bagefter. Og 1 teske salt, så bare 1 teske af resten. Så nu kan vi lige starte med vaniljesukker. Sådan der, wow, der var ikke meget tilbage. Nå, men jeg tror lige, der er nok til 1 teske. Måske også lige lidt mere, ikke? Ja, lidt mere. Der må også godt være lidt top på. Sidste. Sådan der. Nu skal jeg også holde mig til opskriften, ikke? Så skal vi så lige røre dem sammen. Of course. Okay. Så melen fylder egentlig bare det meste, så det er bare sådan, ja. Nu gør vi lige. Og vi fortsætter igen. Så sådan her nu. Okay, og så tror jeg, det var noget med tilsætte de tørre ingredienser til cookiedejen lidt ad gangen. Så, og så skal vi jo nok røre rundt imens, I think. Så vi tilsætter lidt ad gangen. Nu gør jeg det bare med skeen. Der er jo virkelig meget, så sådan der. Og nu tror jeg lige vil røre rundt. I don't know. Måske skal jeg bare sådan blande det rundt med en stor ske. Tror jeg er bedst.
Og så skal den ellers være ind i køleskabet og hvile i 2 timer eller natten over. Men jeg er den dogne, så jeg vælger selvfølgelig 2 timer. Så jeg kommer lige herind her. Ja. Ja. Så, nu kommer den. Nu kan man lige med sådan lidt. Mand. Så. Okay. Hej. Ups. Jeg kunne lige være derinde, sorry. Okay, så nu er jeg så lige tilbage efter 3-2 timer-agtigt. Og nu er det også blevet ret hårdt, så jeg skærer det ud. Bare sådan lidt ligesom et brød, og så kommer jeg derefter. Tror I det nok? Ja, det tror jeg også. Jeg går lige over på bagepladen og se om det er nok. Måske lidt for meget bagepapir. Det krydder sådan helt. Ja, det er så lige gået op for mig, at jeg har lavet alt for store cookies. Sådan alt for store. Fordi jeg kan se, at der er sådan så stor her. Nu har jeg lige lavet nogle meget mindre cookies. Jeg har ikke skåret af cookiedejen ud endnu. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil taste cookiedejen. Jeg elsker også cookie dåse. Specielt det der Ben & Jerry's cookie dough. Vildt godt. Okay. Skål! Og det er godt. Her er det. Godt cookie dough. Fantastisk. Så lige have en bid mere nu. Nu er de kommet ud sådan, bare lidt sådan 1 minut efter jeg lige filmede min sidste video, så ja, det er sindssygt stort. Det vil være godt for mig i det her. Jeg tror faktisk lige vil lave. Ja, nu har jeg lige lavet det så. Den her, det var i hvert fald den største. Prøv at se, hvad jeg chokolade. Så har jeg lært, at det i hvert fald ikke skal være så store cookies, inden de skal i ovnen. Så ja, så nu vil jeg tage den næste version i ovnen. Ja, så de her cookies er selvfølgelig meget mindre af god erfaring, så ja, nu tager jeg dem lige ind i ovnen. Lige lave en taste test på de andre cookies. Det smager godt. Nom nom nom. Nu er min panik, jeg vil lige ved at sige panik her. Nu er min cookie simpelthen blevet færdig. Og det tog godt nok også meget lang tid. Det tog sådan 2 timer-agtigt. Så jeg vil i hvert fald anbefale at gå i gang tidligt på dagen. Så ja, man ikke kommer i seng klokken 23. Så ja, men nu er de sidste cookies også lige ved at blive kølet af på en rist. I kan lige se dem her. Og så bliver det også til en del bunch of cookies hernede. Og der er faktisk også lidt her. Så ja, og der stod jo i opskriften, at man kun må have 5 på hver, men jeg lavede dem lidt mindre, så der kunne være flere på. Og så, det er meget en god idé at lade dem ligge her på pladen, som der også står i opskriften. Men sådan, ellers så bliver det sådan helt slasket og sådan noget. Og ja, jeg lå dem bare blive her på bagepladen, på resten, mens de andre cookies var i gang i ovnen. Så sådan, ja. Man skal i hvert fald lave mange omgange cookies i ovnen. Så ja. Men de smagte i hvert fald rigtig godt cookiesene, så det var også det bedste. Og så vil jeg egentlig bare sige farvel, og så håber jeg, vi ses i næste video snart, og ikke om 7 måneder. Ja, husk at like og subscribe, og så ses vi egentlig bare i næste video.